Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Velkommen til denne uges udgave af Vinduesviskeren. Kasper Pedersbæk, vi er tilbage. Vi er klar til at tune vores knaller, ikke? Jo. Hvad er det, du har sat op om bagved til dem, der ser med på YouTube, de vil kunne se det her? Det er en Suzuki Yamaha. Du lige har kørt op et billede der, det er flot. Så jeg må selv gætte, hvad vi skal tale om. Ja, vi skal selvfølgelig tale rigtig meget Suzuki i dag. Men først skal jeg lige have præsenteret vores partnere her på, på programmet. Det er, undskyld nu faldt jeg lige stavet. Det er som altid Formatbiograf ude i Ballerup. Og der vil jeg bare lige slå et slag for, at selvfølgelig kan man se Brøndbys udekampe derude. Man kan altså også se gode film. Nu havde jeg lige min søn Valdemar på 3 år. Med biografen i sidste uge, og se, Kasper, det her, det er et skriv ned, noter, Elemental, ny animationsfilm. Jeg var jo faktisk inde at se Spider-Man-filmen jo, ikke? Og der er vores børn herhjemme nok med i aldersgruppen til den. Ja, men jeg tror faktisk, at af mig og Valdemar, så var det mest mig, der var vild med den der Elemental. Altså, hold kæft, jeg elsker sådan nogle børnefilm der, som også har lidt... nej, hvor jeg synes, den var mega god, og et mega godt soundtrack. Og Valdemar holdt ud hele filmen, men så kommer jeg hjem, og så spørger jeg ham, hvad var det bedste ved den? Så siger han bare, at der var en, der var ild, og der var en, der var vand. Yeah. Så det blev ikke dybere? Det for ham, nej, men det var fint, så den kan ses blandt andre ude i Formatbiograf. Det kan jeg i hvert fald godt anbefale. Anden partner her på programmet, det er Energihuset Danmark. Det er her, hvor jeg sidder. Nu ser det lidt hvidt og bart og kedeligt ud i dag. Det er sådan set fordi, at vi har haft alt vores pynt med til et arrangement i tirsdag. Som til gengæld har jeg taget min flotte gule bøllehat på, så det bliver lidt gul, ikke? Hvad siger du til det, Kasper? Skal vi snakke Suzuki? Lad os sætte den i gear. Okay, så er spørgsmålet, hvor mange gear den her nye Suzuki Brøndby har købt, har? Ja, og det er jo også det, som det altid er lidt interessant, når man henter spillere, som ja, ikke lige har været ude og bevise sig på helt samme måde, og det er jo altså, og det er jo præmissen for den her transfer, og det er ikke fordi det behøves gøre det til en dårlig transfer isoleret set, og det altså, og min største anke ved det her, det er jo at isoleret set, at det her ikke en nødvendigvis dårlig transfer, heller ikke i forhold til hvad han kan. Problemet det er jo andet sted, og problemet er jo i altså den der bataljon af en førsteholdstrup, som der efterhånden er. Og hvis man forestiller sig, at man i Brøndby fjernede, jamen, vi kan jo næsten alle sammen sætte navn på de der 5-6 spillere, som er på det bomb squad, som er langt væk fra alting, jamen, så ville vores nye ven Suzuki jo ikke være, og det kommer vi komme ind til nu her, når vi skal tale nærmere om, hvad han kan, men så ville han nødvendigvis ikke være en altså, han siger, forfærdelig spiller. Problemet lige nu, det er jo ikke ham. Det er jo kvantiteten af spillere, der er derude, som jeg ser lige her nu. Og så selvfølgelig, at der er jo stadig andet. De huller dig på øvrige steder på holdet. Og det er jo det, som et eller andet sted gør, at man kan sidde med en, ikke bitter fornemmelse, men man kan sidde lidt med den der mavesure fornemmelse og sige, altså, hvorfor kommer han til Brøndby, når der er brug for ja, en keeper, når der er brug for en midtbanespiller, når man har for mange spillere, så er det jo det der gør, at man egentlig sidder og bliver lidt, måske irriteret, det er så meget sagt, men man sidder og rynker brynene i hvert fald. Ja, er du bekymret for det her i forhold til, nu kommer vi til alt det forhåbentlig positive lige om lidt, men er du bekymret for den her transfer, hvor den stiller nogle af de øvrige spillere i truppen? Altså her tænker jeg nok primært på Oscar Svartov. Altså så længe Jesper Sørensen spiller, som han gør lige nu, og så længe det er, og det er stadigvæk, det høje pres er der, det er kommet ind i det her efterår i det mindste, men det er jo stadig ikke, altså jeg synes stadig, der er langt fra at være det er jo stadig langt fra, at nu siger sprudle, det er også sådan et forfærdeligt klichéord, men der bliver investeret stadigvæk for lidt, synes jeg, rent offensivt. Men altså igen, så vi hiver endnu en kliché frem med skuffen, og siger, man spiller med håndbremsen trukket, men det er bare en, det, det, det,
det er meget passiv omgang fodbold nogle gange, eller i hvert fald i forhold til henholdene, det er måske mere korrekt at sige henholdene, altså der er ikke mange offensive pladser på holdkortet, og det er jo et problem, for det udfordrer jo spilletiden for dem, som gør sig bedst rent offensivt. Og det er jo klart, at jamen, spiller du et system, hvor du har håndbremsen trukket og spiller med 2 sekser, og du har jo 3 stopper også, og du har 2 vingbakker, jamen det giver sig selv, simpelthen med butik, så er der altså ved at være begrænset antal af sjove pladser tilbage. Og reelt set, som jeg har været inde på, for reelt set det her system lige nu, der spiller man jo nærmest kun med en åben plads på midtbanen at spille om, fordi altså, vi kan selv gætte os til, om Wallis er fjernet fra holdkortet, og vi kan selv gætte os til, om der er måske en eller anden form for, nu siger jeg, defensivt anker, men altså en eller anden, som om det så er Radojcevic eller hvem, men en, som er lidt mere tilbage. Og det er jo ikke, vores ven Suzuki her, er jo ikke hentet til at skulle være, mindre selvfølgelig, han kan godt blive omskolet, det er en vis tradition for. Men så er der jo bare ikke mange pladser tilbage at spille på. Skal du begynde at hive Kvistgaard ud af det? Skal du begynde at begrænse hans minutter? Skal du hive Ohi ud af det, som han har ikke scoret endnu, men han kommer frem til chancerne, og altså, jeg er ikke bekymret for ham på en lang bane i forhold til at lave et mål, men der er bare ikke særlig meget at komme efter tilbage. Og så på den konto, jamen, så er der lige pludselig mange, der står i kø i busstoppestedet til spilletid, og så så vil det få nogle konsekvenser. Kun for Svartov, nej, det er jo generelt for hvad skal vi sige, de offensive spillere. Og det er også derfor, der altså det bedste, at Brøndby hold kan få ud over oprydningsrum, det er også, altså jeg kunne virkelig godt tænke mig, at Jesper Sørensen, han, nu siger jeg, fandt mod til det, men altså, han rent faktisk, nu siger jeg noget, der måske lyder helt overraskende, men at han rent faktisk ændrer noget på sit hold nogle gange, og undlader venste minut, 75, som er skiftet ud. Først når vi er kommet bagud, skifter. Ja. Kasper, nu, hvis vi skal så se lidt nærmere på ham her, Yuto Suzuki, hvad kan han så? Altså, hvad er hans spidskompetencer? Kan han noget, som de andre spillere, vi har i truppen, ikke kan? Ja, altså grundlæggende, så det er jo den helt store præmis for at hente Suzuki, er, at han har fart. Det har han. Om man kan sige, en spiller, der har fart, farten kan du ikke, altså den har han, det er jo ikke, fordi han bliver langsommere af at komme til et andet land, eller en anden klub, eller en anden by, så er der jo altid den ubekendte, jamen kan man tage farten i spillet med sig, og der er det jo klart, der skal man jo vurdere, og det er jo noget, som man har vurderet i Brøndby og sagt, jamen prøv at høre, vi tror på, at vi kan vende ham til tempoet. Vi tror på, at vi kan gøre ham klar til det her, fordi han har de fysiske forudsætninger. Han er god til at han er hurtig, som sagt, og han er god til at, hvad skal vi sige, glide af på sine modstandere. Han er også altid det, altså som jeg siger, for det er ikke sådan en kun en signing, hvor man siger, at den rammer Svartovs position, men der hvor man skal også gøre Svartov bedst. Det er også en spiller, som er altid. Han kan spille på siderne, han kan spille midt for, han kan spille op foran også, og er i virkeligheden måske en eller anden form for en hybrid, men altså, lidt i forhold til det, vi har set Mathias Kvistgaard udvikle sig til, han er altså Kvistgaard, som jo har den her hassefart i benene, som kan udfordre, som kan også, netop som vi siger, den her udvikling, han har været inde i, med at kunne sætte sin medspiller op. Og der er Suzuki, men altså det har han, og det må man tage med ham, og han har alsidigheden, og det er ikke en spiller, som er en one-trick pony, altså det er ikke en, som kun han skal spille lige præcis venstre bak, højre bak, whatever. Det er en spiller, som kan gå ind og give noget alsidighed, og det er i virkeligheden den der fart, som jeg tænker er den helt store faktor, hvorfor man har ligesom spottet ham, selvfølgelig sammenholdt med, at han har nogle tekniske kvaliteter. Ja, for han ser også ud til at være en okay dribler. Ja, han er god til ud. Nej, god udfordrer. Og det er også noget af det, som har været gennemgående i hans materiale, og det jeg har set med ham fra de minutter, han har fået i Strasbourg, hvor han udlejede til, hvor han fik en 3 kampe i sidste sæson, men også fra S-Pulse, som man kalder dem, hans japanske klub. Han kan sætte mand, og det er også det, jeg har noteret på bloggen, det er, at han er, han er teknisk dygtig, og han er en dribler, der kan udfordre. Og det er noget, som bare er alfa og omega i altså nu siger jeg moderne fodbold, men i den måde, som fodbold vil spille på nu, der har du brug for nogle spillere med fart. Og det har Brøndby heller ikke meget af på nuværende tidspunkt. Så på den konto, så altså igen, god spændende spiller, og ikke noget, hvor jeg siger,
det er helt forfærdeligt, at man har hentet ham. Men det kunne i virkeligheden også være en Håkon Evjen, det kom til at gå ud over det her. Altså, det er i hvert fald, Suzuki er i hvert fald den her offensive type, som meget som Evjen, altså kan drive bolden lidt, kan spille, operere i mellemrummene, også på siderne. Det kan, altså, Evjen, jamen, det var det, jo mere jeg hørte dig fortælle, jo mere tænkte jeg, det lyder lidt som Evjen, ja, også. Altså, Evjen kan også spille på siderne, ikke? Jeg vil sige, altså når jeg sidder og kigger på, og det er jo sådan en indskudt note, som vi lige kan smide, eller som jeg lige kan smide ind her, når jeg sidder og kigger på generelt trupsammensætningen, og når jeg sidder og kigger på, hvad er det, man kan med de her spillere, altså så synes jeg, altså det lugt, altså jeg kunne så godt tænke mig, at man trak flere offensive spillere frem, altså at man fik spillere, man har spillere, som kan operere, altså Brøndby har spillere, der kan operere i mellemrummene, de har spillere, der kan operere på siderne, der nu har man nogle spillere med noget fart, jamen, om det så er 4-3-3 eller 3-4-3, men i hvert fald, man siger, prøv at høre, nu gør man op med nogle af de her dogmer, man har opereret med lidt her i starten på den her sæson, og nu rykker man noget mere, fordi jeg synes, der er mange, altså som vi snakkede om det før, jamen, så bliver der sgu kø ved det busstopsted, og pladserne i bussen bliver langsomt fyldt op, ikke, for at få spilletiden, og hvis man begynder at sige, nu har vi Suzuki, vi har Evjen, men de ligesom alle sammen skal igennem den samme trakt, så bliver det også et svært efterår for spilletiden for mange. Ja, især fordi du har Valle, som skal spille, ikke? Og så Ohi og Kvistgaard, ja. Ja. Good luck, Chuck. Ellers så kan man sige, det jeg har noteret mig for Suzuki, er, jamen, altså, som sagt, god teknisk spiller. Han har nogle gode afleveringer, han har et godt blik for sine medspillere. Han er, altså han har den her meget sådan, altså let på ben spillestil. Altså han er svær at fange. Han har, som vi også snakker om, før, han hurtige fødder. Altså det er både med og uden bold. En type, som godt kan, altså hvor du kan tænke, okay, der kommer han ikke igennem, og det gør han så alligevel, hvor han ligesom får glider sig igennem. Ikke? Han har tempo med og uden bold. God løber. Som godt drev med bolden, altså flytter den fornuftigt. Der hvor man, hvis man skal snakke om udviklingsområdet, så er der er noget, som jeg noterede mig, noget fokus, noget koncentration, udover selvfølgelig det her med, at man, det er klart, skal integrere sig i den tempo og den fysiske stil, der er i europæisk og i dansk fodbold. Men så er der noget, hvor han nogle gange, der kan det godt altså, slå mig lidt som om, at han, ja, du ved, man ligesom tager en løsning og siger, åh ja, okay, der skal man sgu lige koncentrere sig. I stedet for, mest slående, der var et eksempel, hvor han får han laver et fint løb, kommer fri mod mål, for at drible sig fri, kommer alene en mod målmand, for at drible ham, skal afslutte, rammer stolpen. Hvor man tænker sådan, altså, og det er ikke fordi, han ikke kan finde ud af, at han lavede nogle andre gode mål, men hvor man tænker sådan, altså prøv lige, inden du måske forestiller dig 8 trin længere frem og jubler, jamen, få lige sat indersiden på, ikke? Altså, og der hvor man siger, der er måske noget erfaring, noget læring, som man skal ind i, hvor man skal sige, okay, nu skal man altså lige vende sig til, det her, det er ikke bare for sjov, der skal eksekveres på det, ikke? Og så skal han blive bedre til ikke at vælge skud med en lav værdi, og med lav værdi mener jeg simpelthen en lav sandsynlighed for scoring. Altså, han har et markant antal afslutninger, i hvert fald tidligere i karrieren, fra positioner, hvor jeg godt kan sidde og tænke, altså, hvad tænker du på der? Hvor man skal blive bedre til at holde i den, eller spille den større, eller gøre noget andet. Og det er sådan det største issue for mig. Er han højrebenet, venstrebenet? Højrebenet. Men altså, har et fint nok venstreben, men man er højrebenspiller. Der er ikke så meget der. Data-wise, jamen, så bonger han igennem på høje antal udfordringer, offensive dueller, berøringer i boksen, og så de her løb med bolden. Det er sådan der, hvor han ligesom sådan gennemgående kan, hvis man ligesom kan sige, okay, det er et trademark, hvis man kigger på data, det er de her fire karakteristika. Spændende. Kasper, nu har du siddet og set en masse video med ham her, og det har jo primært været fra den japanske liga. Altså, det er jo ikke, det er ikke en liga, jeg har set sindssygt meget, så jeg har sådan lidt svært ved at vurdere, hvad er niveauet der og tempoet sådan i forhold til Superligaen. Kan du gøre dig nogen tanker om det i forhold til, ja? Taktisk, et godt skolet fodboldland, men også et land, hvor at
eller en fodboldkultur, er måske mere korrekt at sige, fra Japan, hvor at, og det er jo lidt, altså folk bliver nok så overraskede, når jeg siger det, i forhold til, hvis man forestiller sig den der typiske karakteristika af en japansk person, at altså disciplineret, ordentligt, men også hvor individualisterne ikke, altså du ved, man skal helst passe ind i rækken, altså det skal helst være ordentligt lige, og du skal ikke, altså det er, japansk fodbold generelt bøvler lidt med at skabe de her ener, hvis vi kan kalde dem det, altså dem her, der er sådan, som springer uden for, altså, ja, nu siger jeg, firebakkæden. Ja. Jamen, altså det er den her, hvor man siger, det er ekstra, altså godt skolet, taktisk skolet, det er ikke en nem liga, men også en liga, hvor du, hvis du har noget individuel kvalitet, jamen så bonger du, altså så bonger du også hurtigt igennem, fordi du har noget, som de andre ikke kan, og hvorvidt det er, skal vi kalde det, europæisk tankegang i forhold til sådan den der mere frie fortolkningen af fodbold, det skal jeg gøre mig klog på, men det er en udmærket liga, men også en liga, hvor du som spiller, hvis du kan det der ener-wise, jamen, så kan du også hurtigt blive en profil, ikke? Altså, Kasper Junker blev topscorer derude. Ja, yes, men det var også bare lige for, fordi det er jo sindssygt svært at sidde og prøve at, ja. Når man skal tænke på de her data, så tænker man, hvem er, ja. Og det er også, altså, og det er jo et eller andet sted, jeg har hørt mig selv sidde og sige det her før, eller skrevet det før på 3 point, med spillere, som er blevet hentet til inden for de sidste, hvad er det, 4 år nu, CV har været ved, som fodbolddirektør. Jamen, der er jo nogle spillere, hvor man siger, der er noget potentiale ting i det, hvor man siger, man kører ind på, jamen, kan vi flippe den her spiller, og kan han vise potentiale, så er der noget at hente, men kan han ikke, jamen, så er det en, sorry Carl Bjørk, men altså så er det en Carl Bjørk, vi henter. Og det er jo, hvad hedder sådan noget, risikoen ved den her type. Det her er ikke en spiller, som jeg hovedet på blokken siger, for eksempel, da, nu bare som eksempel, da vi hentede Valis, eller da Brøm hentede Omodjam, for siger, prøv at høre, det er kvalitet. Det er beviskvalitet, og det er bare noget, der går ind og leverer, og det skal nok komme. Det er en spiller, hvor jeg vil sige, min evaluering vil sige, nej, jeg synes ikke, det er en isoleret set en dum transfer. Men det er også en transfer, hvor jeg siger, at det her, jeg lægger i hovedblokken, siger, at det her, det bliver en gennemgående succes. Det er heller ikke det samme som at sige, at det bliver en fiasko. Jeg vil bare ikke lægge hovedblokken sige med det her, fordi det kræver, at man kan vende spilleren og gøre ham klar til det. Og det er jo bare en stor ubekendt faktor. Så er der en til ubekendt faktor, det er jo det her med at flytte til et nyt land igen. Jeg synes, det er trods alt det er positivt, at han har stiftet bekendtskab med europæisk fodbold før, fordi han var i Strasbourg sidste år. Så det synes jeg, altså ligesom med Blas, så måske sådan fodboldkulturen ikke bliver det helt store chok, men der er jo også noget kultur og sådan noget uden for banen, og så vidt jeg ved, så taler han ikke sindssygt godt engelsk. Men der er klubben formentlig allerede i gang med at sætte noget op der. Men så er der selvfølgelig noget i forhold til det, ikke? Nu har vi en polak, der ikke taler engelsk, og så godt engelsk, og måske en japaner, der ikke taler så godt engelsk. De kunne blive fine venner, de to. Ja, men der er i hvert fald bare noget, sådan, også i forhold til, at de kommer ind i en trup, som måske ikke er helt sat og ikke helt harmonisk i forvejen. Der håber, at der bliver taget hånd om dem, i hvert fald sådan uden for banen. Ja, og det er jo igen tilbage til, hvor mange spillere der er i truppen. Så er det jo også bare altså noget, der skal ryddes op i, fordi du ender med en trup med, nu siger jeg klikker, men der vil jo altid være grupper, der vil altid være nogen, der taler sammen. Det kan du gå ind på alle større arbejdspladser og sige, prøv at du kan altid finde ud af, ham og hende og hende og ham taler sammen, og de andre taler sammen i den gruppe, og det er bare noget, der også skal håndteres i Brøndby. Altså det, ellers så bliver det, altså det bliver jo fandme ligesom altså sådan en folketingssal efterhånden, ikke? jeg er da spændt på, om de kan være inde i omklædningsrummet efterhånden, alle spillerne, nu hvor, jeg ved ikke, om Suzuki, han bruger mere plads end de andre, hvis han skal parkere. Han skal i garagen. Ja. Nej. Men Kasper, tror du, man kan tillade sig at tolke på det her indkøb som en indikator for, at de godt kunne tænke sig at skifte system på et eller andet tidspunkt, eller i hvert fald have muligheden for det? Jeg håber det. Altså, du lyder helt opgivende. Nej, men jeg synes jo bare, at altså generelt, så synes jeg bare, at det 2023, der har været, synes jeg bare har været en tung udvikling, for at sige lige ud. Altså, jeg synes ikke, at jeg er jo ikke begejstret for den vej, Jesper Sørensen har valgt at gå ned af lige nu. Altså, jeg synes jo, man har gået for mange skridt tilbage i forhold til, hvad der måske var nødvendigt at rive ned af den eksisterende bygning, så at sige.
for at forsøge at bygge op igen. Jeg synes jo, man bygger for uambitiøst, altså i forhold til, at hvad Jesper Sørensen selv sagde ved sin tiltrædelse. Altså, når man så igen, altså for første gang har en trup, som har spillere til at spille, jamen det her possession-orienteret fodbold, om det så er 4-3-3 eller 3-4, whatever, men at man ligesom falder tilbage til den her 3-5-2 igen, og man spiller med så mange sikkerhedsventiler, som jeg ser det et eller andet sted i øjeblikket, og man ikke rigtigt, man har for mange spillere, du har for mange spillere, der spiller der, hvor de ikke nødvendigvis er allerbedst, og du har spillere, der bliver holdt helt ude af minutter. Jamen, altså Jesper der, Sørensen der selv siger, at Svartov skulle komme i betragtning til minutter, men hvor skal drengen spille henne efterhånden? Ikke? Altså, og der er bare nogle ting lige nu, som jeg håber lidt, at man åbner op og siger, nu trykker vi på gaspedalen, og nu spiller vi den omgang af fodbold, som vi egentlig har spillerne selv, og som er lidt mere ambitiøst, end det vi foretager os nu. Jeg håber ikke, vi skal tage det som et tegn, at dit Suzuki-billede slukkede undervejs og blev gik helt i sort. Det håber jeg ikke. Jeg håber, han kommer til at gasse op over hele Vestegnen. Let's go, Suzuki. Let's go, Kasper. Tak, fordi du var med. Vi tuner Suzuki'en og lader den køre på Brøndby Nordvej. Ja, lad os gøre det. Jeg håber, at det... Ja, altså, kan man få succes med Suzuki på Vestegnen? Ja, det kan man godt. Let's do it. Ja. Tak Kasper, tak til vores partnere Format Biograf og Energihuset Danmark. Vi er tilbage med mere Vinduesviskeren i næste uge. Hvis der sker noget breaking i løbet af den mellemliggende periode, så skal vi naturligvis nok også være der. Det var alt for den her uge. Tak for nu.